han det bedre? Absolut. Absolut. Det er ikke væk, men det kan også tage lang tid. Men det er absolut bedre. Det skøvl, så har han ikke fået afbestilt ind ved den anden fysioterapeut. Det må mor betale. Altså det er bare... Jamen, altså, jeg tænker, det er bare sådan, det er. Med de der unge. Men mor, har du ikke gjort det? Jamen, det troede jeg, du gjorde. Ja, undskyld. Ja, bortset fra, jeg ikke havde datoen, så er det fint. De kære unger, hvad laver? Jamen mor, det troede jeg, du havde gjort. Hvad skete der? Det er forskrækket. Det må jeg ikke. Det røg sgu lige fra maven. Ja, det er flot. Ja. Men chokket. Jeg tabte den der telefon, kunne jeg endda have filmet.